vi mødes ikke på skole i morgen. I skal op på skolen, og første dagen efter, næste gang med biologi. I morgen tager I ud med jeres grupper, og så får I lavet de her vandprøver. Husk lige handsker, for man ved sgu aldrig, hvad der er i det der vand. Og så ses vi næste gang med biologi. Er der nogle spørgsmål? Hvor er væggen? Hun kommer i morgen. Hvad kan hun gøre det for? Så. Kan vi ikke bare nå til at cykle op? Så tager vi alle tingene med hen, gør vi ikke? Jo. Au! Au, min finger! Hvad lavede du? Jeg satte den en klemme i den her. Nej. Åh, igen noget. Hvad så, Kap? Så nok, kom. Fuck, det er nederen. Vi skal ud i den her lorteskov for at tage prøver af noget lortevand. Det er alligevel ikke rigtigt. Jeg tror faktisk, det er rigtigt, for jeg så det i tv'et. De snakkede om det. Jeg er sikker på, at det ikke bare er en april snart. Det kunne faktisk godt være, men jeg tror, det er rigtigt nok, fordi jeg har hørt, de sagde sådan, at der var en, hun blev syg af det, og at de ikke har set hende siden, og sådan noget, der er efterlysning efter hende. Ej, helt ærligt. Sikkert bare et eller andet fup. Ja, det var 1. april. Ja, det var 1. april. Har du kørt nogen af dem, de lavede sidste år? Nej, jeg kan ikke huske så meget. Hvad er det for noget? Det var fucking latterligt. Det var heller ikke noget, der var rigtigt. Det vidste alle jo godt. Det var bare for sjov. Jeg synes altså, det lød meget rigtigt. Ja, det må vi se. Nu er vi i gang, og vi skal dokumentere, at vi er herude. Ja. Godt, lad os ja. Skal vi gå i gang? Okay, skal jeg meget ud, så samler vi det op og dokumentere det, og du skal have hånden med. Du skal have hånden med i. Skal vi lade det over det? Ja, du skal have hånden med det der. Okay, det skal jeg ikke. Vi filmer nu, det faktisk siger, at ja, tak. Nå, det er så det her, vi skal have fanget op. Noget af det i hvert fald. Camilla, er du sikker på, at du kunne lade handsker? Det er jo bare sand. Det er godt noget mine, altså. Nej, det er lige meget. Okay, kom. Bare stil den, så undersøger vi det. Hvem noterer? Hvor klamt. Hvad har den? Så har den noget at skrive? Var der ikke fornemmelse af? Der er ikke noget i det her, men det var vand. Helvede også. Det er sgu eneste, vi kunne finde ud af, at her det er vand. Det var helt ærligt. Nu har vi lavet forsøget, og vi kan dokumentere, at det er rent vand. Der er ingen gift i det her. Ja, jeg går lige over med miak. Ja, det gør den. Så det røde, det må være sand af en eller anden art. Jeg ved ikke lige hvad det ellers skulle være. Vi var bare hældt ud igen, fordi at, der var sgu ikke noget tegn på, at der var et eller andet i det. Nu er det ikke lige for at spolere din video. Hvor er Camilla? Hun gik vel bare over med handskerne, gør hun ikke? Hun er ikke derovre. Fuck. Prøv at komme over og kigge. Ja, jeg kommer lige.
Hvordan hun var hen? Det kan godt være, hun cykler hjem. Blev hun sur, eller hvad de sagde? Jeg ved det ikke. Hvor skulle hun ellers være? Så jeg kan hen over ting. Gå ned til cyklerne. Og så ser vi, om hun er der, eller om hun cykler hjem. Ja. Okay, det gør vi. Der har gemt dem, ikke? Smadrer hende. Det er så meget en prank, det her. Ej, synes, hvor er de henne? Okay, skal vi ikke se udelukke, hun tager hjem? Jo. Men hvad fanden er hun så? Tag hjem med 3 cykler. Det er fandme sjovt ud. Okay. Vi må gå tilbage i skoven. Prøve at finde den her. Så vi kan lægge vores ting her, og så... Den er nok bare gemt. Okay, vi lægger vores ting her, og så går vi i skoven. Hej! Ja, altså nu har vi så besluttet os for at dokumentere det her, fordi vi vil rigtig gerne se Camillas ansigt, når hun tror, hun pranker os, og vi så finder hende midt i det. Så nu går vi og leder efter vores cykler og Camilla. Vildt fedt. Hun står nok et eller andet sted og tror, hun gemmer sig. Så der griner jeg også lige nu. Det kunne være så sjovt. Ja, samtidig det hvis vi ser hende første år, så giver vi hende det største chok. Det kunne være fucking sjovt. Det kunne helt vildt. God, jeg fryser. Fandme en god dag, hun gemmer sig på, der er fucking koldt. Det er så ikke sjovt mere. Hey, hvad er det der? Er det ikke Camillas? Det er sgu da Camillas støvler, det der. Ej, jeg hader den her skov her. Sandra, jeg er altså ikke særlig sikker på, at det her er en prank længere. Nej, det er jeg heller ikke. Hvad nu, hvis der rigtig er sket noget med hende? Hvad nu, hvis hun bliver voldtaget eller noget lort? Nej, seriøst, der går alle mulige creeps rundt ude i skoven. Jeg er virkelig bange lige nu, altså. Jeg troede, vi havde fundet hende nu. Hun plejer altså ikke at være særlig tålmodig med sin prank. Hun plejer altså med det samme at hoppe frem. Altså, jeg tror, vi har set hende nu. Hvorfor ligger hendes støvler her? Jeg ved det ikke. Hvor fanden kan hun være henne? Jeg ved altså ikke. Jeg har lige særlig godt med det her. Det har vi ikke heller ikke. Okay, skal vi ikke bare tage støvlerne og så prøve at gå videre? Okay, hun er væk, men altså. Okay, vi går videre, okay. Vi går videre. Hvad var det? Der er nogen, der skreg. Oh god, jeg kan ikke lide det her mere. Ej, hvad gør vi nu? Altså, Jeg ved det ikke helt. går vi tilbage, eller hvad sker der? Men vi skal jo finde hende. Måske er cyklerne tilbage igen. Altså, Hvad? måske synes hun ikke, det var sjovt længere. Måske ikke hun tilbage. Jeg kan prøve at gå tilbage efter hende. Kom. Amalie? Ja? Prøv at se, der står det samme i beskeden. Jeg kan se jer. Ja, men hvor fanden er hun? Hun er tæt på. Jamen, hvor? Hvor fanden er hun henne af?
Hvad var det? Okay, den her gang hørte jeg det helt sikkert. Det gør jeg noget, også. det kom derinde fra. Jeg synes, jeg kan ikke lide det her mere. Hvad gør vi? Jeg kan virkelig ikke lide det her. Det kan jeg virkelig ikke. Jeg hører bare alt. Camilla! Kom nu frem, det er ikke sjovt længere. Jeg kan bare ikke lide. Camilla! Camilla, kom nu. Vi har fået en sms, vi har set på stjernetyper, men det var meget sjovt, det er ikke sjovt længere. Lige nu her igen. Okay. Ja, vi er så på vej tilbage. Vi synes ikke rigtig, det er sjovt længere. Og så. Der er sådan en sky derinde. Jeg kan ikke se den. Der var altså en sky derinde lige før. Seriøst. Okay, jeg kan ikke lide det her mere. Men jeg kan virkelig ikke lide det her. Vi løber. Den er så ude bag os. Løb! Fuck!